Godt, i dag skal vi snakke lidt om de tre funktioner. Den lineære, den eksponentielle og potensfunktionen. Og vi starter her, kan se et billede af den lineære funktion, hvor jeg har lavet en lille graf. Og hvor der selvfølgelig også er skyder med, så vi kan tilpasse vores tal her. Den lineære funktion har forskriften y er lige med a gange x plus b. Og den lineære funktion er en rimelig simpel funktion, der drejer sig om, at vi skal finde en slutværdi ud fra en begyndelsesværdi og en bestemt værdi over et bestemt stykke tid eller antal perioder. Det kan selvfølgelig også være, at vi skal finde en af de andre tal, og vi har fået oplyst slutværdien. Så skriver vi de tal, vi har oplyst i vores formel, og så isolerer vi det tal, vi gerne vil finde. Ændringer af konstanterne kan have betydning i forhold til, hvad det drejer sig om. For eksempel kan det være, at hvis vi siger, at det her det måske var et bilkøb, at man så lægger 25.000 fra starten af, som så ser hernede, at det er der, hvor den skærer y-aksen, og så giver vi 1.500 kroner om måneden, det vil sige, efter en periode, hvor det så var lagt 500 oveni, og bla bla, så videre. Og hvis vi nu siger, at vi skal betale en bil af, og betale af i 100 måneder for eksempel, så kan vi aflæse på grafen, hvad vi kommer til at betale i sidste ende. Cirka 175-177.000. Hvis vi ændrer på vores a i vores formel, så ændres hældningen på grafen, det vil sige hvor stort et beløb, eller hvor stor en værdi, som vores beløb ændres med per periode. Ændrer vi på vores b, så flytter vi ganske enkelt bare grafen ude på y-aksen, det vil sige at vi starter et sted højere, en værdi højere. For lige at komme tilbage til, hvis vi skal finde et tal, hvis vi nu for eksempel har fået oplyst slutværdien, så nu siger vi, at vi har fået oplyst, at det giver, at vores slutværdi er 100.000. Og vores formel så hedder 100.000 er lige med a gange 24 i x plus 20.000. Så isolerer vi a i vores formel og får a er lige med 100.000 minus 20.000 divideret med 24, som så giver 3333,33. Og det samme kunne vi gøre med et hver af de her tal i vores formel. Vi isolerer tallet, og så regner vi os frem til det. Så vil jeg gerne snakke lidt om den eksponentielle funktion, hvor forskriften er y er lige med b gange a i x. Det vil sige, at vi har en slutværdi, som så er lige begyndelsesværdi gange fremskrivningsfaktor, opløftet i perioder eller og en værdi i hvert fald. Her drejer det sig om tal, der vokser eksponentielt i forhold til hinanden, til en anden værdi, eller i forhold til en periode. Eksponentiel funktion er en smule mere kompliceret end en lineær. Her kan vi fx have en situation, hvor vi sætter et beløb i banken, som stiger med en bestemt rente enten per måned eller periode eller per år måske. Har vi fx en årlig rente og skal finde en årlig stigning, regner vi bare vores procent om til fremskrivningsfaktor ved hjælp af vores formel. Vi siger 10 er divideret med 100 plus 1, som så giver 1,1, hvilket så bliver vores fremskrivningsfaktor. Det er så vores årlige rente. Skal vi finde en månedlig rente, tager vi den 12. rod af vores fremskrivningsfaktor og trækker 1 fra, og så har vi den månedlige i stedet for, som vi så kan bruge det her. Når vi ændrer på tallene her, er det lidt det samme som før. Ændrer vi på vores b-værdi, så ændrer vi vores begyndelsesværdi, det vil sige hvor vi starter henne. Ændrer vi på vores a-værdi, så ændrer vi vores hældning på formlen, eller vores hældning på grafen hedder det selvfølgelig. For at finde en ukendt igen, enten en variabel eller en konstant, så isolerer vi bare den ukendte. Som f.eks. hvis vi får oplyst, at 100.000 er lige med 25.000 gange a i 10. Isolerer vi vores ukendte og får a er lige med den 10. rod af 100.000 divideret med 25.000, som så giver 1,1487. Vi kan selvfølgelig også aflæse 2 punkter på vores graf i stedet for og benytte os af formlen den x1 minus x2 rod af y2 divideret med y1. En eksponentiel funktion viser også en ret linje i et enkelt logaritmisk koordinatsystem.
Godt, til sidst vil jeg gerne snakke lidt om potensfunktionen. En potensfunktion drejer sig om en procentvækst, det vil sige to tal, der vokser eksponentielt i forhold til hinanden. Det vil sige, når den ene værdi vokser med en bestemt procent, vokser den anden værdi med en bestemt procent i forhold til. En potensfunktion er en ret linje i et dobbeltlogaritmisk koordinatsystem, og forskriften for funktionen er y lig b gange x i a'ene. Funktionen vokser, hvis a er større end 0, og aftager, hvis a er mindre end 0. B er værdien, når x er 1, hvilket også viser sig i koordinatsystemet, og a er hældningens stigning af grafen. Vi kan se her, at b er 8,85, det vil sige, hvis vi går ned her og tager, lidt svært at se her, tager 1, så kan vi se, at der rammer den cirka 8,85. Så det er det, vores b er. Ændrer vi på den, så ændrer vi selvfølgelig, hvor vi begynder hen, eller sige, hvor den rammer 1 på x-aksen hen. Ændrer vi på vores a, så ændrer vi hældningen på vores graf, og vi kan se, når vi kommer på 0, så bliver en lige linje, og over, hvor vi kommer under, så var det blevet en aftagende graf i stedet for. Og når vi ændrer på den her, ændrer vi på med hvor mange procent grafen stiger selvfølgelig, og ikke med en bestemt værdi, men med en bestemt procentdel. Der er nogle forskellige formler, vi har for at beregne en ukendt. Det vil sige, at vi får oplyst 2 eller 3 af tallene i vores formel, og skal finde ukendt. Hvis vi skal finde a for eksempel, så tager vi log y2 minus log y1, divideret med log x2 minus log x1. Skal vi finde b, så siger vi y1 minus, eller divideret med x1 i a'ene, og skal vi finde x, så tager vi den a'ende rod af y divideret med b. For at give et eksempel, kan vi tage et fra bogen, nemlig at der er en sammenhæng mellem dyrs vægt og kropsareal i kvadratdiameter, hvor x er vægten i kilo, og y er arealet i kvadratdiameter. Man har fundet frem til, at modellen hedder y lig 8,99 gange x i 0,7. Hvis vi siger, at dyr vejer 8 kilo, vil vores regnestykke blive y er lig med 8,99 gange 8 i 0,7 tone, hvilket giver os 40,1766 kvadratdiameter. Så nu prøver jeg at sætte den ind her. Så siger vi, at vores b skulle være 8,99, det vil sige lige der omkring. Og vores a skulle være 0,72. Det vil sige der. Og så siger vi, at vi satte 8 ind som vægt i kilo, det vil sige på x's plads, det vil sige her. Og bum, så går vi op og kigger og aflæser. Og det passer meget godt med, at den rammer cirka de 40. For at bevise dette, kan vi sætte vores resultat ind i vores formel, for når x er ubekendt i stedet for. Og så får vi regnestykket. Vi tager den 0,72 rod af vores resultat før, 40,1776, divideret med 8,99, og det giver så 8 kilo. Det vil sige, det passer. Det var alt om funktioner.